Jeg hedder Annette Jensen, og jeg er blevet bidt af en hund. Og jeg var så uheldig, at hun rev 2 sener over. Og det er så været 5 måneder siden. Og jeg er blevet opereret i hånden og har gået til genoptræning nede på sygehuset. Og lige pt. Der er der pause, fordi at, jeg venter på at skal opereres igen. Og så har jeg tænkt, at jeg kunne da prøve Helena. Fordi hende havde min datter hørt godt om, og Helena har jo nogle andre metoder end sygehuset. Hun fokuserer blandt andet på, at musklerne i min arm, at de bliver masseret lidt og prøver på at gøre dem lidt stærkere. Min oplevelse med Helena, den er rigtig god. Altså, hun er jo et behageligt menneske at komme op til, og når man så også kan mærke, at der måske er nogle små fremskridt, at jeg kan skifte gear på cyklen, det synes jeg, det har været positivt. Selvom jeg kun har været her 2 gange egentlig.